mere tape op og sådan noget der. Alle for den sags skyld. Forstår. Ja. Sådan. Det er rene guft. Prøv en lille snip her nede i hjørnet. Ja. Vi skal have flere. Okay. Ja, ja. Det her. Og så skærer du den til sidst, eller? Ja. Men det er smukt, Henrik.